Og måske er tiden derfor også til en anden og svær erkendelse. 94% af danske børn i 7. klasse har ifølge Børns Vilkår haft en profil på et socialt medie, inden de blev 13 år. Jeg tror på mange måder, vi sagde ja til mobiltelefonerne i vores børns liv i den bedste mening. Så de kunne ringe hjem og kommunikere med deres medlemmer, og det var ny teknologi. Men vi har sluppet et monster fri, både her i 2025 og i 2030. Til gengæld, aldrig før har så mange børn og unge lidt af angst og depression som nu. Og mange har svært ved at læse, mange har svært ved at koncentrere sig. På skærmen ser de ting, ingen børn og unge skal se. Og hele 60% af de 11-19-årige drenge ses i fritiden ikke med en eneste ven fysisk i løbet af en uge. 60%. Mobiltelefonen og de sociale medier stjæler vores børns barndom. Og regeringen vil derfor foreslå, at vi forbyder flere sociale medier til børn og unge under 15 år. Med muligheden for, at forældre kan give lov til børnene fra de er 13 år. Jeg håber, at I her i salen vil være med til at stramme loven, så vi passer bedre på vores børn her i Danmark.